Hej, jeg vil nu vise, hvordan man løser opgaverne i kontekst 7 på side 132, altså den opgave, der hedder, hvor meget er pengene værd. Og her er der nogle data, der står ude i venstre side den grønne tabel. Der står ligesom, hvor mange svenske kroner svarer til, hvor mange danske kroner, og den skal vi have fyldt ud. Så der har jeg valgt at bruge regneark, der kan vi bruge et smart lille funktion til det. Så her i vores regneark, der starter jeg bare med at skrive svenske kroner i det her felt, danske kroner i det her felt. Og 0 kroner svarer til 0 kroner. Sådan der. Og så svarer 10 kroner til, jeg kan se i vores bog, at 100 kroner svarer til 83. Så 100 svenske svarer til 83 danske. Det betyder, at så må 10 svenske svare til 8,3 kroner. Sådan der. Og så udnytter vi en smart funktion i Excel, hvor vi lige kan markere det her felt. Og så kan vi få den til at fortsætte talrækkefølgen dernede af. Så der giver vi slip der. Sådan der. Så kan jeg se, at jeg lige tjekke, om det passer hernede. Række 12 her. 100 svenske er 83 danske. Den har gjort det rigtigt. Det var sådan set meget nemt. Og så kan man svare på spørgsmålet for det. Så skal vi have lavet en valutagraf, hvor vi skal have plottet de her punkter ind på et stykke papir eller et digitalt værktøj. Og der vælger jeg at bruge GeoGebra. Og der gør jeg det, at jeg kopierer alt det her data, vi nu har genereret her. Kopierer, og så åbner jeg lige GeoGebra. Og klikker lige på regnearket her, fordi så kan jeg få lov til at sætte mine data ind i regnearket. Sådan der, ind med det. Jeg kan se, jeg fik lige markeret lidt for mange felter, så tager den lidt for meget med. Sletter vi lige der. Sådan der. Så er de samme data stående her. Og i GeoGebra, der har den utrolig smart funktion om alle de her punkter. Alle de her tal i regnearket, den kan man få ind som punkter i koordinatsystemet. Så jeg markerer lige mine data her. Jeg skal kun have tallene med. Sådan der. Og så heroppe, de der søjler, der kan jeg vælge en, der hedder regressionsanalyse. Der er nogle punkter og en rød linje. Den klikker vi lige på. Og så herovre i vinduet til højre, så tegner den sådan en masse prikker. Og hernede i bunden, under prikkerne, altså det er koordinatsystem, og under prikkerne, der står der regressionsmodel. Lige nu der står der ingen. Og det vi så lige prøve, det er, at vi prøver nogle forskellige nogle af. Vi starter med linjer. Og så tegner den en graf. Og man kan se, at den her røde linje, den går fint igennem alle punkterne. Det betyder, at vores funktion er lineær. Og så kan jeg se hernede, der skriver den også, y er lige med 0,83x. Og det er lidt det samme, der står i bogen i opgave 2. At y er lige med 0,83 gange x, står der i bogen. Herover i GeoGebra, over i den del af GeoGebra, den åbner her, som var en regressionsanalyse. Der heroppe i toppen af den, der er lige sådan en kopier til tegneblok. Så klikker vi lige på den. Så kan vi få det over i tegneblokken, så kan vi sådan set lukke det her vindue. Ja, hvordan må man gøre det? Det kan jeg ikke lige huske. Vi kan også bare lige gøre det småt sådan der. Ud med det. Så har vi vores tegneblok her. Hvor vi lige kan vælge at få nogle gitter på her. Bedre kan aflæse tingene. Og så kan vi lige gå op i vis, fordi vi vil gerne, vi er færdige med regnearket, så det kan vi ikke se på længere. Klikker vi lige på vis. Slukker vi for regnearket. Til gengæld vil jeg gerne se algebra-vinduet. Og algebra-vinduet, der kan man se her, der er 2 ting i algebra-vinduet lige nu. Der er en liste. Det er alle punkterne. Det kan vi tænde og slukke for. Og der er den her graf, som vi lavede før. Og den hedder 0,83x. Vi kan jo lige prøve at skrive det, der stod i bogen. Der stod
y er lige med 0,83 x. Nu kommer jeg til at skrive komma i stedet for punktum. Der er GeoGebra altså lidt fjollet. Jeg skal skrive punktum. Sådan der. Nu har den lavet en linje, som hedder y er lige med 0,83 gange x. Og man kan se, at den lægger sig lige oven den røde. Den skjuler faktisk den røde. Det betyder, at de to linjer er fuldstændig identiske. Det var sådan set bare lige det, jeg ville vise. God fornøjelse.